Velkommen til Tech Test Review. Hvis du ligesom mig hører den her type af mennesker, der for tid sådan ikke kan finde ud af, hvor søren du har gjort dine nøgler, eller hvor du nu har smidt din taske hen, jamen så er sådan en af de her små tracker fra Tile måske lige noget for dig. Tile har fået en række forskellige produkter i deres serie tracker, så alt efter hvor du vil gøre din enhed, hvor mange penge du ønsker at give for dem, jamen så har de formentlig en tracker til dig. Jeg har her sådan en som den her, der passer super fedt ned i din pengepung eller din taske, hvis det er sådan, du gerne vil spore og holde øje med. Den kunne for den sags skyld også sættes ind i tasken til din laptop, hvis du er bange for at miste den. De har de her, som du typisk vil sætte i dit nøglering, og så alt efter, hvor meget du vil give for den, jamen, så har de en dyr og en lidt mindre, lidt billigere og en til gengæld ikke helt lige så pæn tracker. Og så har de sådan nogle, som du kan klistre på stort set hvad som helst. Altså hvis du vil tracke, det ved jeg ikke, din kuffert, jamen så kan du sætte den på din kuffert, eller hvis du vil tracke din egen del, måske din laptop, du ikke vil bruge den her ned i tasken, jamen så kan du klistre den her på din laptop, eller noget andet. Fælles for dem alle sammen er, det er Bluetooth-tracker. Det vil sige, at de bliver parret med din telefon. Din telefon ved så hele tiden, så længe den er i nærheden af dem, hvor er den her dims henne. Når de ikke mere er i kontakt med hinanden, jamen så ved din telefon, hvor så jeg dimsen sidst. Og det er sådan, at du kan finde dine tracker. Eller selvfølgelig din enhed, hvor trackeren sidder på. Jeg synes, det fungerer rigtig godt, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Trackerne kan samtidig det, at de kan lave callback. Så hvis jeg nu for eksempel har den her, og rigtig gerne... det kløder lige. Hvis jeg har den her, og rigtig gerne vil finde min telefon, jamen så kan jeg dobbeltklikke på den her. Og så siger den sådan der. Så kan jeg dobbeltklikke på den her, og så finder den min, eller så begynder min telefon også at ringe. Det synes jeg er super godt. Jeg ved ikke, om du kender det. Jeg kan aldrig finde min telefon, når jeg render rundt derhjemme. Så de her trackerprodukter fra Tile, synes jeg faktisk er rigtig fede. Og en af de fede ting ved Tile også, det er, at de har lavet en del samarbejder med sådan nogle som Bose og Skullcandy og HP, som gør, at appen til Tile, den fås nu direkte i mange af de produkter. For eksempel, jeg har et Momentum headset fra Sennheiser, som også har den her funktion ned, og uden det koster mig noget som helst, kan jeg slutte den ned til min tracker, eller til min app i min Tile-konto, og vupti, så kan jeg spore, hvor jeg har smidt mit headset, uden at tilføre en af de her dimser. Jeg synes, Tile-produkterne de er super fede. Og de er faktisk ikke særlig dyre. Du kan få dem for et par 100 kroner, eller hvad for en model du vælger. Og i dag så er de blevet nemme at skifte batteri i, hvilket jeg sætter stor pris på, så jeg ikke skal smide en hen ud og købe en ny. Man skal bare lige glide over her, og så fortælle dem oven i købet, at jeg er ved at skifte batteri. 10 stille. Så det er rigtig nemt at arbejde med den, bruge den, og ikke mindst, og ikke mindst skifte batteriet i den. Jeg kunne godt ønske mig, at de her Tile-produkter, de også havde noget LTE, så de rent faktisk kunne kommunikere, uden at være i Bluetooth-afstand. Det har de så ikke nu. Det er lidt ærgerligt. Jeg håber, det kommer i en fremtidig enhed. Produkterne de får 90% i min test, for det er super lækre produkter. Tak fordi du kiggede med.